Tilridning, del 2, skal vi i gang med nu. Og til den her del, der, det er det, jeg betragter som klart den del, hvor man skal være mest opmærksom. Og så skal man have en hjælper med. Så jeg har taget min kæreste Christina med her til at holde hesten heroppe foran. I det her tilfælde har jeg kapsulen, og så bare i traktor. Det kunne også sagtens være grime, man er i stadigvæk. Jeg har bid på en her. Men det er ikke noget, der skal trækkes i eller bruges. Så for at være sikker på, at jeg ikke kommer til at bruge den tøjle, så fjerner jeg tøjlerne til bidet. Så jeg kan sagtens tilvende hesten i at have bidet på, men jeg skal ikke bruge det endnu. Det er hun simpelthen ikke uddannet nok til endnu. Sidst, der havde jeg lært hesten at stå. Havde lært hesten at kunne hoppe op og ned ved siden af hende. Jeg havde lært hesten at indparkere, og jeg havde lært at kravle op på siden af hende. Nu skal vi et par skridt videre. Jeg har taget en ridegjord med håndtag på. Det kan jeg godt lide at bruge. Jeg har lidt at holde fast i, får lidt støtte, når jeg kommer op, og jeg kan også bruge den til hurtigt at komme af. Det her stadie, det er som sagt det, man skal være mest opmærksom på. Det er der kan ske flest ting, at hesten kan reagere voldsomt. Nu skal vi helt op og ligge og have benet over på den anden side. Jeg fortsætter der, hvor jeg slap. Så jeg står her, lægger mig lidt ind over hende, står. Og grunden til, at hun er lidt urolig, det er lidt af alle de her sommerdyr, vi har her. Sådan, og jeg prøver at hoppe helt op på ryggen af hende nu. Stå. Ups, og stå. Dygtig. Dygtig. Og jeg rører hende med hænderne heromme på den anden side. Heroppe på krydset. Og jeg svinger benene frem og tilbage her. Og hele tiden vil jeg have hende til at stå stille, og min medhjælper er klar til at holde hende tilbage. Og jeg er klar, selv klar til at hoppe af. Dygtig. Sådan. Og jeg skal lige have flyttet hende ind igen. Sådan. Stop. Dygtig. Næste skridt. Der må man vurdere lidt, hvilken type hest man har med at gøre. Der vil jeg svinge mit ben op, og så lægge det her op på krydset. Jeg gør det ved de heste, jeg synes, der kan klare det. Har man en meget, meget følsom hest, så kan man få en voldsom reaktion ved at gøre det. Så man skal være lidt opmærksom på, hvilken type hest man har for at gøre det. Og vi skal lige have numsen ind igen. Sådan. Dygtig. Og stå. Og jeg hopper op og ligger. Og prøver nu at lægge benet op her. Dygtig. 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 Ja. Dygtig. Ja. Der får du lige en guffe. Og jeg stiller hende ind på plads igen. Sådan. Dygtig. Det næste skridt. Det næste skridt, det er at få benet helt over på den anden side. Og jeg vil sørge for at ligge hen over hesten, så jeg ikke er oprejst i den her position. Nu begynder jeg også at blive lidt sårbar. Derfor er det også meget vigtigt at have en hjælper på det her stadie. Så jeg prøver at hoppe op. Dygtig. Benet op her. Og kommer til at ligge her. Jeg har fat i håndtagene, så jeg hurtigt kan komme af. Dygtig. Dygtig. Og ned igen. Åh, det var flot.
Jeg prøver igen. Op og læg. Benet op. Helt over læg. Sådan. Dygtig. Dygtig. Og jeg går ned igen. Til de næste skridt, faktisk på det her skridt også, burde jeg have haft hjelmen på. Så ved næste skridt her, så begynder jeg at tage ridehjelmen på. Næste skridt, jeg skal stadig op og ligge på den, og så skal jeg op og sidde i oprejst stilling. Og det er et af de steder, hvor nu kan hesten pludselig se mig, og derfor kan den blive lidt overrasket over, at pludselig kan den se noget på ryggen af sig, eller ane det. Før har den kun kunne mærke det, men når jeg rejser mig op, så kommer jeg ind i noget synsfeltet på hesten. Så ligesom alle de andre steder, et sted, hvor man skal tage særlig meget tid og lytte til hesten. Så jeg hopper op. Benet op på krydset. Helt om. Ligger ned. Har fat i håndtagene. Og rejser mig stille og roligt op. Dygtig. Dygtig. Og det her at bare komme op og sidde, og så komme ned igen. Op og sidde, komme ned igen. Træn det masser af gange. Når vi er kommet op her, så skal hesten begynde at være vant til, at der sker noget bevægelse op. Så jeg er stadig fast i min håndtag. Og jeg begynder at løfte benene lidt. Og svinger benene lidt ud til siden, lidt frem og tilbage. Og igen brug tid på de her ting. Så er den dygtig. Jeg begynder at dreje lidt i overkroppen. Så begynder jeg at lave lidt gymnastik heroppe fra. Svinger den ene arm. Og den anden arm. Stå. Dygtig. Begge arme. Læner mig lidt ud til den ene side. Ud til den anden side. Så man laver noget bevægelse op, så hun begynder at blive vant til, at der kan være noget bevægelse. Som rytter herop, der skal jeg ikke gøre så meget. Jeg skal ikke have fast i tøjlerne eller noget endnu. Jeg skal ikke give nogen hjælper eller noget. Jeg skal bare være her. Næste skridt, det er, at vi skal til at have hjælperen til at trække os rundt på en lille volte. Først den ene vej, og så den anden vej. Nu er jeg kommet op, sidder på ryggen her. Hesten er vant til, at der er noget bevægelse herop. Jeg ikke sidder muset stille. Jeg har ikke nogen tøjler noget. Jeg sidder bare, og nu vil hjælperen så gå rundt i en volte. Først den ene vej rundt, og så den anden vej rundt, og begynder at trække rundt med mig, så hesten er vant til, at hun skal bevæge sig, mens der sidder noget på hende herop. Værsgo. Jeg giver ikke nogen form for hjælper eller noget. Det er en god mulighed for at øve sit sæde lidt og følge bevægelsen i hofterne. Kan eventuelt tage fat i håndtagene, hvis jeg har sådan nogle. Og så den anden vej. Og gå på indersiden af hende, hvis du vil. Jeg ser, at hjælperen går på ydersiden. Går sagtens gå på indersiden. Nu er hun så vant til at flytte sig for tryk udefra. Derfor følger hun med rundt. Men det er lidt nemmere på indersiden. Og prøv at stoppe hende. Så har vi nået til afslutningen af tilridningen del 2, hvor vi nu er kommet op på ryggen af hende og blevet trukket rundt. I del 3, der kræver det, at hesten er longeret, og så har vi en longeør, og så prøver vi at rytteren mere og mere stille og roligt overtager signalgivningen fra ryggen af. Og så kan vi så afslutte tilridningen der. Nu her
Nu har jeg taget opstigningen fra den ene side. Det kunne også sagtens være fra den anden side. Træn det til begge sider. Og vi skal selvfølgelig også af hende igen. Og lige så vigtigt som det er, at hun står bum stille, når man stiger op, lige så vigtigt skal det også være, når man stiger ned. Så stå. Kom op. Og hopper ned. Hun bliver stående dygtig.